Her er Michael. Han bruger nettet rigtig meget, og det samme gør hans familie. De ser Netflix, spiller PlayStation og surfer rundt på nettet, ofte på samme tid. Men hvilke internetudbydere kan de få, og hvor får de den hurtigste forbindelse til den bedste pris? Internetcheck.dk er løsningen. Her kan alle få overblik over priserne på internet til hjemmet eller farten. Vælg blot dine søgekriterier og få vist de internetudbydere, du kan få, sorteret efter billigste pris. Når du har fundet den billigste internetudbyder for dig, skal du blot klikke på bestil-knappen og fortsætte din bestilling online hos din valgte internetudbyder. Hurtigt og nemt. Internetcheck.dk. Find den billigste internetforbindelse i dag.